Jamen, jeg hedder Jesper Krone, og jeg er head coach i BC Copenhagen. Det er min første sæson i klubben, og indtil nu har det været en virkelig god og positiv oplevelse. Kan du fortælle lidt omkring din egen spillerkarriere? Jamen, jeg er født og opvokset i Aarhus og har spillet min barndomsår i Åbyhøj. En tid, jeg husker tilbage på med stor glæde. Og så flyttede jeg til USA, da jeg var 18 og spillede 5 år. Det var et år på high school og 2 år på junior college, San Jose City College, hvor der jo har været et par danskere, 3-4 danskere ud af mig, tror jeg, efterfølgende. Og så spillede jeg 2 år på Freddie Dickinson University, blandt andet sammen med Jonas Pur. Der var vi så heldige at være i March Madness og spille mod Richard Hamilton og UConn. Det var også en kæmpe oplevelse. Og så har jeg spillet et år i Belgien som professionel. Så gik det hurtigt fra klub til klub derefter. Så spillede jeg et år i Bakken Bears, spillede et år i Åbyhøj, og jeg flyttede til København eller til Sjælland for at spille i BF Copenhagen, hed det dengang, i Farum. Og så på grund af skade, så stoppede jeg i 2004, hvor jeg så blev træner for BK Amager. Hvor gammel var du? Jeg var desværre kun 28, så mine gode erfarne år, dem havde jeg til gode. Men jeg brugte selv meget lidt tid på at blive træner med det samme. Det var jeg så 3 år i Amager og 2 år i SISU på liganiveau, og så trappede jeg lidt ned. Jamen, så forskellen på kvindebasket og herrebasket, det er jo de samme regler, og så vi spiller efter, men der er nogle forskelle, som jeg har lagt meget mærke til her i den her transition fra kvindebasket til herrebasket. Det har blandt andet været fysikken, naturligvis. Der er nogle ting, der er nemmere at gøre i herrebasket, og omvendt nemmere at gøre i kvindebasket, så man kan ikke helt overføre de ting. Og så er der helt klart noget på det mentale plan. Der er en tydelig forskel på, hvordan kvinderne mentalt angriber både deres egen performance, men også som hold, og det samme på herresiden. Så det er nok den største forskel. Det er det mentale. Mit yndlingsbasketminde. Jeg har mange, og det er sjovt nok, at det er meget kort tid siden, jeg faktisk fortalte om det. Og mit yndlingsbasketminde er faktisk, hvor vi har tabt DM-finalen med Åbyhøj. Og der spillede vi i Vejle Rigskovhallen, som jo ikke er vores hjemmebane, men vi vidste, at der ville komme så mange mennesker, så vi flyttede kampen til Vejle Rigskov for flere mennesker. Vi tabte, og vi fik overrakt sølvmedaljer, men mens vi stod og fik overrakt de her sølvmedaljer, der var hele den ene langside var fyldt med grønne t-shirts, fordi Åbyhøj spiller i grønt. Og så begyndte de at hæppe på os, mens vi fik sølvmedaljer. Og der kan jeg huske, altså jeg kan mærke det i kroppen nu, når jeg sidder og fortæller om det, at det er et af de største minder, jeg har omkring basket. Fordi det Åbyhøj betød meget for mig, givet mig helt utrolig meget, og at jeg så kunne være med til at komme tilbage til klubben og være med til at spille vi var faktisk i 2 finaler derovre, både pokalfinaler og DM-finaler. Det fylder meget for mig. Jeg vidste, at ville komme, og jeg har hørt nogle af de andre komme med deres, og de er jo ikke så gamle som mig. Men min yndlingsbasketfilm, jeg har 2, men det er klart Hoosiers, som jo er en ældre version af Coach Carter, kan man sige, hvor det er Gene Hackman i hovedrollen, og den kan jeg rigtig godt lide. Den er svær at finde nu her. Jeg har prøvet nogle gange at finde ud af, hvor den er henne, men den er også lidt ældre. Og så kan det godt være, at den er lidt mere poppet end nogle af de andre, men jeg kan faktisk godt lide Blue Chips, hvor Nick Nolte er college-træner, og både Shaq og Penny Hardaway er med i filmen. Den giver lidt et billede af, hvordan du rekrutterer som college-træner, og hvad der egentlig foregår. Så de 2 film, dem har jeg set nogle gange. Jeg vil sige sådan, at det er utrolig svært for mig at sætte mig og vide, hvad der foregår hos en træner. Hvad er bagtanken ved de ting, som de gør? Men jeg ved, at sådan som Phil Jackson har gået meget op i det spirituelle og den mentale del af trænergerningen. Det er jo helt sikkert blandt andet en årsag til, at han kunne håndtere Dennis Rodman så godt. Og det er også en stor del af det, jeg prøver at gøre. Det er at arbejde på det mentale. Prøve at hjælpe spillerne, men også mig selv i at få skabt et sted, der er et godt sted at være. Mentalt for både spillere, men også selvfølgelig også for mig selv. Og jeg tror, at det mentale, jeg ved, det er altafgørende i forhold til, om du lykkes eller ej. Og det er slet ikke for at sætte mig i bås med måske verdens bedste træner, i hvert fald den mest vindende NBA-træner eller en af dem. Slet ikke, men den tilgang, han har, hvor han rent faktisk bruger lidt af det samme, som jeg også bruger i forhold til min tilgang. Og som spiller, men min klare favoritspiller har været Larry Bird, uden tvivl. Nu er det nok Luka Doncic. Jeg vil nok erkende, at jeg ikke minder ikke så meget om dem. Jeg vil sige, en langsommere version af Steve Nash. Når jeg har spillet mest trygt og med mest selvtillid, så har jeg været god til at skyde, men også været god til at finde mine holdkammerater på de rigtige tidspunkter. Ellers så er det lidt mere over i en skytte, og ikke så meget point guard. Men jeg nyder at se Doncic spille. Jeg nyder at se både Jason Kidd og Steve Nash og den type spiller. Så sådan lidt af den duer nok, det er sammenlignet mig mest med.
Ja, altså jeg har været meget mere overtroisk, eller hvad man kan sige, jeg har haft nogle ritualer, end jeg har nu, fordi at jeg har fundet ud af, at det skulle nok ikke det, der tæller alligevel. Blandt andet havde jeg at det afhang hvad for nogle sko, jeg havde på. Så der var nogle sko, jeg ikke coachede i, fordi at jeg måske havde tabt en kamp eller to med de her sko. Og det fik jeg så hurtigt modbevist. Så det er jeg gået lidt væk fra. Men der er nogle ting, som jeg gør, når vi har pregame. Jeg prøver at starte på sådan lidt mekanisk på samme måde. Og nogle gange så bryder jeg også ud af det, fordi det kan også være kedeligt at høre med sammen hele tiden. Men jeg bruger nu et lille reminder, og lige nu bruger jeg et kryds på min hånd, som skal minde mig om den måde, jeg gerne vil coache den her kamp på. Og så har jeg så gennemgået det med mig selv, hvad det er, jeg skal huske. Så det er noget, som jeg er begyndt på, og det er noget, som hjælper mig. Jamen altså, der har klart været nogle udfordringer, fordi der er jo et kæmpe gap, både aldersmæssigt, men også erfaringsmæssigt, spillemæssigt, spillestil og så videre. Der er nogle unge spillere, vi har nogle rigtig dygtige unge spillere, der er mange af dem, som er vant til at være bærende og ledende på deres hold. Det er ikke den samme rolle, de har på BC's hold. Og det kan godt være svært at håndtere som unge spillere og lave den her transition. Der har vi nogle gode erfarne spillere, der har prøvet at hjælpe dem, men det er klart, at der har også været nogle situationer, hvor at der har været nogle clashes, ikke fysisk eller noget, men hvor forventningerne måske har været svære at indfri for begge parter. Og det er svært for en ungdomsspiller ofte at komme op og vende sig til noget andet på et ligahold, hvor der er nogle erfarne spillere og et højere tempo og en større fysik og nogle andre krav og forventninger, både for sig selv, men også for omgivelserne. Men jeg synes faktisk, at vi har fået en del spillere implementeret og roteret godt ind på holdet, der bidrager. Det er ikke sikkert, at alle spillere føler, at de har fået nok chance, eller hvad man kan sige, eller kommet så godt ind, som man kan. Men vi er i en situation, hvor at vi både vil selvfølgelig udvikle spillere og have plads til dygtige unge spillere, men vi vil også gerne, altså vi står sådan med et ben i begge lejre, ikke? Vi vil også gerne vinde, og det kan man også godt være udviklet, men vi har også nogle resultater, vi gerne vil opnå, og nogle vision, og derfor kan det godt være svært at give pladsen til den her talentudvikling. Så det er faktisk en større udfordring, også større, end jeg egentlig selv har regnet med, inden jeg gik i gang. Den sjoveste på holdet, det er Mathias Bak. Jamen, fordi at lige så vred og irriteret på omgivelser af sig selv og dommer og sikkert også træner, alt muligt han kan blive i kampen. Lige så sjov og lige så humørskabende er han, når han for eksempel sidder og spiller kort eller et eller andet i bussen på vej hjem. Så små, hurtige, korte bemærkninger til alle spillere. Han er i hvert fald med til at skabe en god stemning. Ja, nu leder du jo svaret til mig, og Durrell vil være et oplagt, og han er også rigtig god til at trash-talk, men han er også god til at bakke det op, fordi han arbejder forbilledligt godt til træninger og så videre. Til gengæld, så vil jeg gå imod strømmen og så sige, at William Bang er den bedste trash-talker. Fordi han er en af de meget, meget få, der trash-talker til Durrell. Jeg tror, og der er ikke, altså Durrell og William træner det selv en gang imellem og skyder sammen og har det rigtig fint. Men nogle gange, så kan William godt sende nogle stikpiller afsted. Og det er især fordi, at vi jo selvfølgelig er konkurrencemennesker, men har lyst til at vinde osv. Så mit svar er faktisk William. Jamen, jeg vil slutte af med at sige, at nu er der rigtig mange spillere. Vi har rigtig mange dygtige spillere i Danmark. Både nogle, der er ældre, men også en masse dygtige upcoming spillere. Jeg vil sige til dem, at de har helt sikkert altid fået at vide, at det kræver hårdt arbejde og ekstra timer i hallen osv. Men det kræver også mod, og det kræver også tålmodighed for at blive en dygtig spiller. Og det kræver også, at man tør at bede om råd og være ydmyg i forhold til det at gå igennem den udvikling. Fordi det for de fleste tager en del tid at etablere sig på et højere niveau. Og derfor så håber jeg, at rigtig mange af de her unge spillere, både vi har i BC, men i hele Danmark, er tålmodige og vil være realistiske også omkring det, de egentlig skal gøre for at opnå deres drømme og det niveau, de gerne vil på. Og så håber jeg selvfølgelig, at der bliver ved med at komme masser af tilskuere til vores kampe, men også til hele ligaens kampe, så vi får et super fedt produkt, endnu federe, end vi har i forvejen.